Hej og velkommen til Edgeteam Tech Tips. Jeg hedder Rasmus Harvits og er Application Engineer hos Edgeteam. Jeg vil i dag gerne vise jer omkring, hvordan man aktiverer Express-produkter, og det gør vi således her. Jeg hopper ind i SOLIDWORKS, og op under Tools og Express-produkter, der vil jeg gerne prøve at aktivere min Drivers Express. Jeg klikker på logoet, og her kommer der en dialogboks frem, hvor der er, at for at få fat i den her produktkode, skal man ind på mysolidworks-express. Så her, der hopper jeg ind. Til jer, som ikke har en mysolidworks-konto, skal I lige gå ind og kreere jer en konto. Ellers, hvis I har den, skal I lige logge ind, som jeg gør her. Med det samme, så kommer den frem med en aktiveringskode heroppe foran i det grønne felt. Den tager I og kopierer. Hopper tilbage i SOLIDWORKS og sætter den ind her og trykker OK. Og her kan I så se, at DriveWorks Express er nu klar til brug og aktiveret. I denne her video har vi fundet, hvordan man finder frem til Express-produkterne i SOLIDWORKS og derefter aktiveret Express-produktet. Tak fordi I så med. Hvis I skulle have nogle spørgsmål, så kontakt os endelig på support@edge-team.com. Og endnu en gang, tak fordi I så med.